Og vi skal... Kommer vi op imod? Vi er 2 mod 1 oppe i toppen. Måske. Det er vi, de har en jungler. Det kommer an på, om de ved, at man skal solo top. Det er jo lige meget, når de ikke, når vi kan en jungler. Kom så. Du kører bare. De er jo nødt til at blive til jungleren. Skal vi gå ned og kigge? Det gør vi. Ned og sige hej. Vent. Venter lidt til den er ved at spawn. Eller lidt efter den er spawnet. Jeg har fået lidt damage på den. Altså på jungleren. Ja, men jeg tænker bare, hvis han nu skader den lidt, få den lidt ned i HP, hvis vi så kan invade. Nå. Ja, okay. Fordi når den er spawner, så folk dem i midt og sådan noget, hvis de gad defend. Ja. De er gået, så har vi måske en chance. Jeg stjæl. Så kan han bare smite op. Han er nede i HP. There we go. Godt så. Skal vi tage blot? Nej, det er meget. Kan vi ikke. Awesome. Jeg tror faktisk, det var vores soloer. Det var vores top laner. Hvor sweet. Jeg tror, Morgana hun fortryder, at hun ikke hjalp. Ja, det er sjovt nok, hun ikke pullede. Ja. Og det kan hun jo så også godt have gjort. Ja. Men ja. GG. GG. Tower. Jeg farmer bare. Dumt. Ja. Ikke en skid. Det siger man bare, når man ikke kan ramme. Jeg farmer. Lol. Det er fint, jeg kan godt høre det. Hahaha. Why? Smell in trap. Fuck, det må have ødelagt ham, egentlig. Eller sat ham langt tilbage, at vi invadede, han ikke fået sin blå buff i hvert fald. Lol. Så er der med damage. Gider ikke rende på mener for dig. Lol. Han er AP. Hvorfor har han så meget AP nu? Hvor fedt. Han kan tank 2 allerede i level 3. Ja, okay. Oh, nice one. Problem? Bare lige tænke på hækkeren. Ja. Jeg skal også bruge... Pas på mine mana. Ja, selvfølgelig. Men
Det var okay start. Nå, hvad fanden det var? Jeg har alligevel 1600 nu. Har jeg fået 2 kills. Ja. Sådan. Kommer nu. Alo. Han bruger bare ingen mana på den heal. Ja, jeg har nu. Ja, rammer det. Nå, tilbage. Ja. Har 1900 gold. Jeg har 95. Wow. Ej, jeg har lige købt, hvad hedder det, Sheen, og så Magic Thingy. Flere Golden Rings. Den kan jeg godt lide. Skal jeg gå rundt om? Jeg har ikke min ult. Fanden også traps hen. Nå, men hvis du... Ja, det ved jeg sgu. Så nu. Ah, lord. Lord! Ah, det er klart. Wow. Gank. Okay. Shit. Og Victor Bowler. Nej, du er dum, Victor. Lord, han tror han kan løbe for mig. Lol. 4 kills. Ja. Takket være 2 af dem med mig. Det er Victor der. Ja. Jeg havde ikke set han komme op, så jeg troede bare han gik ind, så fandt bange for han døde der. Mm. Det er risky, at han bare går ind uden at pinge eller noget. Mm. Ups, seriøst. Kommer G. Ikke så meget. Åh, hey, godt. Tilbage. Ja, han har brugt sin ult, så det... Nå, han brugte den før. Fuck, han har meget HP. Ja, G? Er det ikke Dawn Strings? Nå, han har what? Hvad fanden har han et bælt? Tanker G. Oh god, han kommer til at tænke så godt. Nå! Fuck ham, man. Nå, Morgana mangler. Jeg tror, hun gik tilbage. The fuck? Ja. Hvad laver hun? Ej, hold. Trist. Ja. Heller ikke rigtig om hans. Nå!
Fuck det. Åh, de har glemt ting. Hold op. LOL! The fuck? Jeg tror, regnede han var på vej tilbage for simpelthen at tage mig. That was fun. Til hækken. Så lige må få et spil. Nej, jeg skal komme tilbage. Jeg ramte jeg der. 10. Så bare vi skal. Fucking, hvad sker der? Så kan vi begynde. Nu bliver det sjovt. Hold. Det er snakket igen. Hold. Så dårligt godt, det skal være heller ikke for. Joink. Nej! KS, man, din homo! Fuck, det var lang range til det. Fuck dig, man. Jeg har ingen kills, din abe, man. Her, kom. Jeg giver dig noget gold. Nej, gå ikke med dig. Shoo. No! Kommer efter dig. Gå væk med dig. Oh, Gå det væk med dig. you need a hug. Ja, jeg gør. Jeg har brug for mere et hug. Jeg har brug for nogle kills. Nå, har ikke taget down. Klar. Er der nogen, der har det? Okay. Ja, du får ikke! Glem det! Nej, hvorfor er jeg så langsom? Lol, får han lige kælesult også. Good job. Screw that shit. Nej. Skal han overleve det der? Tamam. Hvorfor er du bange? Hvorfor mund? Jeg render rundt her på alene.
Phoenix. Dragen. Jeg tror, den er væk. Nej. Nej, den spawner, men vi skal op. Det er fedt, tror jeg. Op ad de felter. Ja, ikke. Wow! Lol. Go minions. Det er også okay. Ja, det er fint. Lav sig. Nej, ikke så tanker, tror jeg. Det var ok. Oh. Top. Hoppe bare lige anden vej af et eller andet grund. Hvad laver han? Brugte han lige sin ult? Hvem er Victor? Fuck. Ah! Det er godt, du tager godt, John. Han har vist brugt alt, hvad han har. Og de, så er det væk. Screw that. Åh, godt. Nå. Jeg har min ult klar, hvis det er. Skal vi gå ned og sætte G? Nej, jeg tror måske de pusher tower.
fanden blev de af? Baron. Ja, Morgana går til Baron. Nej, lagde ikke en trap der tidligere. Jo, jeg har smidt en trap der sådan. Det kan godt være, de går udenom den. De er der ikke. Og de dræbte de. De går ned. Ja, ned. Ja. Charge! LOL. LOL! Det er da også kun fordi jeg chargede ind om Det tror jeg sgu ikke. Jeg brugte ult, mand, på det. Åh, Det var det. det fik han da. Det er det vigtigste. Ja, ja. I like Italy. Køjser. Og så Sion. Stun ham. Sion, you're useless. Ah! Morgana. Du får ramme på mig alligevel, så det. Eller, stun stille. Han blev stunnet. Nå, Af Sion. Hold nu op, de. Han er oppe igen. Ja, den er. LOL! LOL! Gå det kigger du i en trap. Fuck, hvor fedt. Sion. Ja, han klarer sig. Ej, jeg er killstealer. Ja, det er du. Fuck, det der Morgana kill. Genial.